Hej Anne, velkommen til vores video. Det er bare lige for the record, det er Hilde eller Amanda, det er Cecilie og det er Laura. Okay. Jeg vil starte med at snakke om finanspolitik. Når der er lavkonjunktur, skal staten føre ekspansiv finanspolitik ved at sænke skatterne eller øge de offentlige udgifter, hvilket forårsager en øget vækst, høj beskæftigelse og en højere import. Derudover vil nye virksomheder opstå, eller de nuværende virksomheder vil købe nye maskiner. Det kan styrke konkurrenceevnen og hæve beskæftigelsen. Man opfylder også 2 af de økonomiske mål, altså fuld beskæftigelse og stigning i produktion. Dette vil sætte gang i det økonomiske kredsløb og få konjunkturen til at vende. Når der er opgang, vil man sandsynligvis vælge en ekspansiv finanspolitik, da væksten bliver bedre og løfter os til højkonjunktur. Det sker, da råstofferne er billige, hvilket gør, at virksomhederne kan producere deres produkter billigere, og lavere skat gør det nemmere for forbrugeren at forbruge, så efterspørgselen stiger, og sådan starter en god cirkel. I tider med højkonjunktur er det derimod statens opgave at holde igen og føre en kontraktiv finanspolitik. Højere skatter eller offentlige besparelser kan bremse den økonomiske aktivitet, således at man undgår, at økonomien bliver overophedet. Det er med andre ord statens opgave at udjævne konjunkturudsvingene for at stabilisere økonomien. Dette forårsager, at beskæftigelsen falder, og dermed også BNP'en. Dog formindskes importen. Så kommer tilbagegangen, hvor man benytter en kontraktiv finanspolitik. Det gør man, da råvarerne er dyre og beskæftigelsen falder. Man kunne dog prøve at forhindre at nå lavkonjunkturen ved at føre en ekspansiv finanspolitik for at vedligeholde en høj beskæftigelse og forholdsvis høj vækst. Så kan man vende tilbage til højkonjunkturen, hvor man fører den modsatte politik, altså den kontraktive finanspolitik. Fra et pengepolitisk syn ved lavkonjunktur vil man indføre en ekspansiv pengepolitik, da man ønsker at sætte gang i væksten. Med ekspansiv menes, at man ikke har en høj rente. Dette gør man i håb om, at efterspørgslen stiger, så man kan begynde opsvingsperioden. Når man så når opgangen pengepolitisk, vil man sænke renten. På den måde stiger efterspørgslen, beskæftigelsen og dermed også BNP'en. Det gør det, da forbrugeren jo ønsker at forbruge, og når renten er lav, kan det bedre betale sig. Derudover kan virksomheden investere i nye maskiner eller starte nye virksomheder, og væksten vil dermed stige. Når man når højkonjunkturen, vil man hæve renten, altså have en kontraktiv pengepolitik, da man ikke ønsker en overophedning. Dette resulterer i en faldende efterspørgsel, hvilket sætter virksomhederne i en situation, hvor de bliver nødt til at fyre nogle medarbejdere, beskæftigelsen falder, og dermed også efterspørgselen. I tilbagegangen vil man sandsynligvis stadig føre en forholdsvis kontraktiv pengepolitik, før man når lavkonjunkturen. For ikke at nå lavkonjunktur kan man indføre en pengepolitik, hvor renten er lav, dermed stiger efterspørgselen, og på den måde kan beskæftigelsen stige. I valutapolitik reguleres kronens kurs i lavkonjunktur. Højere kronekurs forringer konkurrenceevne samt faldende eksport sker der hvis kronens kurs reguleres. Det vil sige, at BNP-væksten falder, beskæftigelsen falder og betalingsevnen er forringet. Fordele kan dog forekomme ved en lavere inflation. Det betyder bedre sammenhandling med udlandet, da udenlandske varer vil blive billigere i Danmark. Dette vil få importen til at stige, dog ville beskæftigelsen falde, og vi vil få flere og flere arbejdsløse, da vi importerer alt fra udlandet. Den lave inflation vil betyde, at udlandsgælden vil være i balance. Ved opsving vil BNP'en stige kraftigt, mens arbejdsløsheden falder og importen stiger. I højkonjunktur er det stik modsatte, når vi devaluerer kronens kurs. Lavere kronekurs, bedre konkurrenceevne og øget eksport. Det vil sige, at disse 3 funktioner skaber øget vækst i BNP, øget beskæftigelse samt forbedret betalingsevne. Vi opnår et af de økonomiske mål. Det vil sige, at danske varer sælges billigere i udlandet, hvilket vil få eksporten til at stige, samt beskæftigelse og betalingsevne forbedres. En ulempe kan dog være, at vi får højere inflation. Dette kan på længere sigt gøre, så andre lande samhandel devalueres og ikke kan forbedre deres konkurrenceevne i forhold til hinanden. Det vil sige, at udenlandske varer vil blive dyre i Danmark, og
devalueringen vil skabe inflation, som dernæst vil skade landets økonomi, såsom at udlandsgælden vil blive dyr. Ved udsving har Danmark en stor handel med de andre lande, der har indført euroen. Det er derfor i Danmarks interesse, at der ikke må ske store udsving mellem euroen og danske kroner. Det giver nemlig en stor usikkerhed for eksport- og importvirksomheder. Derfor indgik Danmark i slutningen af 1998 en aftale med de andre EU-lande vedrørende den danske krones forhold til eurokronen. Denne aftale kaldes ERM2, Exchange Rate Mechanism, og den fastlægger de spilleregler, der skal gælde for de fremtidige kursudsving mellem euroen og kronen. Dette kræver dog, at Danmark holder en lav inflation, lav rente, ikke for store underskud på det offentlige budget, samt undgår for stor offentlig gæld, så alt i alt vil arbejdsløsheden stige, hvorimod importen vil falde, og BNP'en vil stige langsomt. Fastkurspolitikken er, når Danmark har valgt at sætte sig fast, hvor dyr en euro kan være. Vi har valgt, at den maks må være 7,46 danske hver, men dette kan dog svinge med op til 2,5%. Det betyder dog også, at vi har meldt os ud af det, de andre lande kan eller revaluere. Fordelen fastkurspolitikken er i form af virksomheder har nemmere ved at planlægge, hvor meget de skal kunne eksportere, og hvor mange penge de skal ligge i deres budget for at kunne købe ind. Da det så kun vil være varens pris, der varierer og ikke valutaen. Danmark har imidlertid indgået en fastkursaftale med eurolandene, den såkaldte ERM2-aftale. Indkomstpolitik. I lavkonjunktur sørger man for, at priserne er lave, altså derfor igen, man ikke eksporterer så meget, da der vil komme mange andre på, hvis man gjorde det. Der bliver sørget for, at priserne er lave, så der bliver forbrugt mere. Hvis lønningerne i Danmark stiger langsommere end lønningerne i udlandet, forbedres Danmarks konkurrenceevne til gavn for den økonomiske vækst og beskæftigelse. I opgang vil man netop begynde på at producere mere i landet, derfor mindske import. Man vil sørge for, at beskæftigelsen er høj, og man sørger for, at der bliver produceret mere. I højkonjunktur vil lønnen stadig blive tilbageholdt så meget som muligt for at sikre sig så lave priser som overhovedet muligt. For store lønstigninger vil ødelægge Danmarks konkurrenceevne, og dette kunne kun medvirke til at skabe inflation og overophedning af økonomien. I forhold til flexicurity så forbedrer indkomstpolitikken konkurrenceevnen. Det gør den ved, at lønstigningerne dæmpes i direkte eller indirekte indgreb i løndannelsen. Det gøres i Folketinget. Fordelen ved det her er, at eksport stiger, import falder, beskæftigelsen stiger, øget stigning i BNP og lavere inflation. Ulempen ved indkomstpolitik er, at der er fald i reel løn. Det er vanskeligt at få gennemført, og der skæver fordelingen af indkomsterne. I tilbagegang vil man gøre det modsatte i opgang, hvor man vil importere mere og producere mindre i landet. Beskæftigelsen er lav, og der bliver produceret mindre. Det med generelt set vil der ved lavkonjunktur være en lav løn, og renten vil være lav, da man ønsker, at folk forbruger, og derudover vil råvarepriserne også være lave. Alt dette resulterer i, at det er billigt at starte en virksomhed og købe nye maskiner. Virksomheden kan også lave billigere produkter, hvilket gør, at flere kan købe dem. I opgangen i denne periode er det billigt at starte en virksomhed, og beskæftigelsen stiger. Da beskæftigelsen stiger, stiger efterspørgslen også, og virksomheder kan derfor producere mere. Derudover er råvarerne billige, så det er billigt at producere forskellige varer. Ved højkonjunktur vil produktionen og beskæftigelsen være høj, hvilket gør, at der er mangel på arbejdskraft. Dette er skidt for virksomheden, da de bliver nødt til at betale en højere løn for at tiltrække arbejdere. Højere løn gør, at virksomheden skal sælge deres produkter dyrere, mens husholdningerne har til gengæld også penge til stadig også at bruge. Oven i købet stiger prisen på råvarer. Renten bliver højere, hvilket gør, at det er dyrt at investere i nye maskiner og lave nye virksomheder. Men også dyrere for husholdninger at stort forbrug. I tilbagegangen i højkonjunkturen producerer man en masse, men prisen på råstoffer bliver dyrere. Dette gør, at prisen på produkterne bliver dyrere og efterspørgslen falder.
vil gøre, at virksomhederne ikke kan sælge deres produkter, og i sidste ende må de fyre medarbejdere. Derefter vil disse medarbejdere forbruge mindre, hvilket gør, at efterspørgselen falder, og derefter begynder den onde cirkel. Renten vil blive lavere, så det bliver billigere at låne penge. Råvarerne bliver billigere, da efterspørgselen er mindre. Farvel! Åh, hvor er det hyggeligt. Nu bliver hun glad.